Det er lidt svært lige at finde rundt i sig. Vi skifter rundt igen. Og laver bare nogle halve parader her, Karoline. Du har en god sammentræk. Laver nogle halve parader på det. It's green from around. Still okay, hvad kalder du det? Det har sikkert lige lyst så godt som lige når hun Ja, det lyder noget. Karoline er helt på det. Det er mig. Det er der, Karoline, så ikke har fået så meget fra der. de her sige det. Der er også folk, der har kunne mærke det. Der er alle de der gæstigheder op og under det der. Det er lidt Jeg kunne godt være ikke fint. det kan man godt pløje sig det der. Man kan komme roligt hjem. Yes. Så er det godt tilbage her, Sofia. Ja, nu kan jeg tage Bare holde hånden nede og fjerne bevægelserne dernede, når man smider imod. Til det næste. Man går ikke ret meget frem, Sofia, når man tager i højre tøjler. Har Sofie Hvor vi prøver at se, om vi kan være med at gå i den højre hånd. Jo, der er Der er små bevægelser, når det er lidt sådan, så op det er ikke man til at kigge på Karoline. det er heller ikke dig, der får den i Så jeg prøver at lave nogle temposkift på sådan nogle flere, så lærer man ligesom bare at gå Nu går det lige meget og slappe meget af. Det er selvfølgelig. Og lave sving på langsiderne. Fordi jeg skal starte om fredagen, og så kan jeg holde fri på det er så sent, så vi kan komme på det gode. Det synes jeg er flot. Så er det bare med at lige være det. Det var det næste punkt. Hold hænderne nede, ja. Også selvom man bliver lidt hissig, så hold ned hænderne. Ja, det er der bare. Halve på ad igen. Det er kun godt op, at du lige får det lært selv. Og har du set, hvor meget han får at lave? Jan, det er en gang. Jeg har gjort det hver dag. Ja, det er rigtigt. Ja, det er der. Men tænk dig Han er noget rundt. Hurtigt bevægelser. nej, det synes jeg ikke, vi skal. Det er rigtig godt, at han kan Jeg selv. finder bare, at vi sidder lidt ned, og måske kan det op. Vi kan virkelig se, at han